Jeg filmer nu. Jeg bare tage billedet. Jeg filmer nu. Jeg filmer nu. Vi skal altid stå. Hallo, falder mig på komme ud. Hvad så lyset? Falder mig på komme ud. Bestil hans tøj på. Tag hans tøj. Der var der råb derude, der snakker jeg om. Tag Stego. Kom her. Helvede. Nu. Du kommer fælde. Find another race. I'm gonna send it to outer space. Find another race. I'm gonna send it to outer space. Find another race. I'm gonna send it to outer space. Find another race. I'm gonna send it to outer space. Optag det. Okay. Ved bolden. Hey! Go Henrik! I'm gonna send him to outer space. Find another race. I'm gonna send him to outer space. Find another race. I'm gonna send him to outer space. Find another race. I'm gonna send him to outer space. Find another race. I'm gonna send him to Ja, godt. Hvad? Flot, Henning og Simone. Kør stik.
Hvad er du med? Ikke for filmen. Det er... Du filmer I så bare billeder? Ved hvad? Med forloren skildpadde med sherry. Så det er sådan noget, man lige normalt med at spise. Ja, hvad sker der, hvor der er oksekød og fisk og kødboller i? Ja, så skal det slet ikke være. Det var da mega klam. Det var da ulækkert. Okay, du Så man skulle på kogeplade. Indholdet hældes i en gryde og opvarmes under forsigtig omrøring i cirka 5 minutter over svag plus, komma. Kom, Det står, vi har stolte traditioner i tilberedning af både klassiske og nye retter fra det danske køkken. Det. Skildpadde. Det er lidt af Danmark, jeg er med. Skildpadde. Lever der ingen skildpadde i Danmark? Det er det eneste, der ikke er i det skildpadde. Hvad sker der for, der er fiskeboller i? Er der skildpadde i? Kød 55%, vand, kartoffelstivelse og mælkepulver og vegetal. Vegetabil. Eller noget. Og så er der er 16% oksekødstern. Jeg tror altså virkelig, det er godt det her. Jeg vil gerne prøve at smage det her, ja. Skal vi ikke spise det i aften? I skal have forloren skildpadde. Der står det leverandør til de kongelige danske hof. Prøv lige at holde det frem. Prøv lige at holde det op. Det skulle jeg altid leve på. Hvad du siger der? skal der få maven på dig, Mikkel? Leverandør til de kongelige danske hof. Så er den forsvundet. Okay. Med skildpadde på. Det er forloren skildpadde. Jeg troede faktisk, jeg har købt noget andet. Når du købte det, så var det sådan noget, din mor har givet dig med i rygsækken. Nej, men jeg selv. Der skulle du lidt skildpadde med Henning, dreng. Det kostede 5 kroner eller sådan noget. Det var mega godt køb. Det er en af de gange, hvor man er stolt af det, man har købt. Hvad er det, vi snakker om? Så jeg fik vist ikke sagt, at jeg aldrig har gjort det godt køb. Det betyder, at der sidder og brænder med eller altså, jeg er glad for, at jeg købte den, fordi jeg synes, de er mega seje. Jeg skulle aldrig købe ud, jeg har også. Det er